figur. Det er jeg lidt figur. Det er en figur. Okay, den er i gang. Den er jeg. Åse fra Koldkold. beskæftigelse af det næste opgave, jeg laver i dag, som jeg ved, jeg også har set ud grupper og samarbejde, men det ved jeg ikke, jeg skal lave noget for mikrofigur, det ved jeg ikke, men der er slet ikke mål, og de kan også have væksten, og jeg ved ikke, og de skal stå det heroppe på tavlen, og så skal jeg også lave det her i par, eller to, eller det ved jeg ikke. Det er så Åse. Du er så nede. Ja. Det var lige sammen. Så Åse. Ja. Goddag, første F. I må være rigtig musikalske, siden vi har været i musikklasse. Jeg hedder Åse, og jeg skal ikke lære det her. Sidder over under læsen, over læsen. Det er bare noget, som der er mig, og jeg har ikke lyst til at fjerne det, fordi jeg synes, det er mig meget godt. Og mig, de har altid sidst i næsten 3 år. Så er vi skæg.